come to my world. Won't you come on in? Some miracles, I guess, still happen now and then. Step into my heart and leave your cares behind. Welcome to my world. Live with you in mind. Knock and the door will open. See and you will find. Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. Endnu en gang er det ikke min verden, det handler om, men det handler om min gæstverden. Og min gæst er spansklærer, dansklærer. Hun spiller musik, og udover det er hun meget interesseret i politik. Faktisk er hun så interesseret i politik, at hun har besluttet sig for at blive borgmesterkandidat næste gang, der bliver valg i Randers. Velkommen til, Iben Sønderup. Tak for det. Var det nogenlunde korrekt sagt, de ting, jeg sagde? Ja. Ja? Og musikken, hvis vi starter med den, så er det noget med, at du fik klaverlektioner, da du var en meget ung pige i 3. klasse. Og var du tilfreds med det? Ja, jeg kunne rigtig godt lide det. Jeg kan ikke huske, jeg gik til klaver i 3. klasse, og så af en eller anden grund holdt jeg op, som jeg ikke kan huske. Og så gjorde jeg det igen i 7. klasse. Og så blev jeg så sur over, at jeg aldrig kunne spille noget helt fejlfrit, så jeg tænkte, det gider jeg bare ikke så. Og så holdt jeg op igen, og det var dumt. Men så senere, så har jeg så spillet musik i andre sammenhænge. Jeg har også været på højskole, hvor jeg både spillede keyboard og tromme og sang og alt muligt. Men er du perfektionist? Er det derfor, at du... Ja, det er nok det, der er galt. Det er nok det, der er galt. Ja. Og var det dig selv, der havde ønsket om at tage de her klaverlektioner, eller var det noget, der kom fra? Ja, det var mig selv. Nej, vi havde jo et klaver derhjemme. Ja. Vi havde jo sådan et gammelt familieklaver, der var gået i arv gennem generationer. Og det skulle jeg selvfølgelig spille på. Men det var sådan set ikke nogen, der sagde, at jeg skulle. Mine kusiner, de gik til klaver, de lærte mig lidt. Faktisk noget af det første, jeg lærte at spille, det var sådan et stykke rock'n'roll klaver, faktisk. Ja. Det allerførste. Der var jeg 7 år, 8 år deromkring. Der var du en lille Jerry Lee Lewis måske, når du siger rock'n'roll klaver. Ah, det tror jeg så ikke. Nej, jeg var Emil fra Lønneberg. Okay. Det er rigtigt. Der var nogle år, hvor jeg var barn, der klædte mig altid ud som Emil fra Lønneberg. Jeg synes bare, han var så sej. Ja. Ham var jeg også vild med, da jeg var barn. Ja. Det er jeg egentlig stadigvæk, selvom jeg ikke længere er barn. Han var rimelig sej, og det er stadigvæk nogle fornøjelige udsendelser. Ja, de er så hyggelige. Ja. De holdbare. Astrid Lindgren kunne et eller andet med historier. Ja, det kunne. Jeg var også Pippi Langstrømpe, skal jeg huske at sige. Og så var der en god casting på de roller. Det må man ja, det sige. Var der. Ja. Det må man sige. Ja. Men musikken, det minder mig om, at jeg holdt foredrag om Marx Brothers. Der var ham Chico, der spillede klaver. Kan du huske ham? Ja. Det var mange år siden. Ja, ja. Han blev tvunget til at gå til klaverlektioner. Jamen, han dukkede sig kun op hver 4. gang. Så brugte han pengene de 3 andre gange til at spille i det lokale spillebule i Harlem. Men det gjorde du heldigvis ikke. Nej, det gjorde jeg heldigvis ikke. Men du har altid haft en interesse for musik, fordi hvis vi tager og holder os til musikken lidt, så har du punkt 1 komponeret musik. Vi skal se noget af det senere hen. Men du spiller også i et band, der hedder noget med Longhorn. Nej, Long River Blues Band. Jeg bor jo i Langå, Langå ligger jo ved Gudenåen, Danmarks eneste flod, og den er jo lang. Og så tænkte vi Long River Blues Band. Det passer meget godt, synes vi. Ja. Og er jeg så rigtig amerikansk, eller er jeg rigtig langåske? Nej, vi er nok mest langåske. Og er det så kendte sange, I tager op og spiller? Ja, vi spiller mest kopinummer, men vi har også nogle med, som jeg har lavet, og som de andre har lavet. Altså, det er sådan en blanding af sådan lidt af hvert. Det er jo meget sådan noget akustisk guitar og lidt mundharpe og sådan noget. Og mundharpen tager du dig af? Ja, det er mest mig, der spiller mundharpe. Og drengene, de spiller guitar, og så synger vi alle sammen i forskellige kombinationer, kan man sige. Det giver jo et mangfoldigt repertoire-mulighed i hvert fald, ikke? Ja, men vi har også hygget os med, og vi har spillet til nogle lokale arrangementer i Langå. Og det er virkelig på et hyggeplan, altså. Ja, så ikke rundt i Danmark og optræder? Nej, det er vi ikke. Det er vi ikke, og det tror jeg heller ikke, vi kommer. Ja. Så
Langå River Band. Nå, nej, okay, undskyld. Men ud over musikken i ungdommen, og du sprang fra klaverlektionerne, så havde du jo også faktisk også svært ved at finde ud af, hvad var det egentlig, du gerne ville lave. Det tog lidt tid, før du besluttede dig for en uddannelse, der så endte ud i, at du skulle blive spansk ekspert eller spansk lærer måske. Ja, og det var måske igen også noget med den der perfektionisme, fordi at jeg havde det sådan, da jeg var ung, at jeg vidste ikke, hvad jeg ville, og når jeg endelig valgte noget, så skulle det også bare være det, og så skulle det bare være 100%, ellers gad jeg ikke det. 100% eller ingenting. Og så gik jeg jo og funderede i mange år, fordi jeg havde jo lyst til at lave mange kreative ting. Jeg kunne godt lide at lave musik, jeg kunne godt lide at male billeder. Skulle jeg være kunstner, tænkte jeg, det kunne man ikke rigtig leve af. Jeg kunne også godt lide at spille teater. Skulle jeg være skuespiller, det kunne man jo heller ikke rigtig leve af. Det vidste man i hvert fald godt, det kunne blive svært. Så jeg havde virkelig mange spekulationer, og så på en eller anden måde, så kom jeg i tanke om det der med spansk. Og det var sådan en helt overvældende tanke at skulle til at starte på universitetet, kan jeg huske. Jeg havde fået 3 børn, da jeg startede på universitetet, og de var ret små, så det var noget af en opgave, men det gik fantastisk godt, da jeg først kom i gang. Men altså spansk, det ligger jo ikke lige til højre benet, vel? Nej, og det er så mærkeligt. Ja, hvor kom det fra? Jeg har altid godt kunne lide at læse. Jeg har læst vildt mange bøger, altid, lige siden jeg lærte at læse nærmest. Og så stod der en bog i min forældres bogreol, der handlede om nogen i den jungle i Sydamerika. Og så stod der nogle spanske replikker i bogen, og jeg synes bare, det lød så enormt godt, selvom jeg ikke vidste, hvordan det skulle udtales. Det lød bare godt, når man læste det, synes jeg. Og jeg ved ikke, om det var derfor, men jeg tror, det er det. Så det kunne lige så godt have været fransk, hvis du havde en bog med franske gloser, du havde læst. Det lyder også godt. Ja, men det er lidt sværere at læse, fordi der er udtalen længere væk fra stavemålen. Nå, okay. Så, men spansk, det er faktisk ret tæt op af det, der står. Så det kan man bedre sådan læse, selvom man ikke kan det. Så havde jeg det på HF, spansk. Ja. Jeg tog min HF-eksamen her i Randers. Og der havde jeg jo spansk, og jeg havde den sødeste spansk lærer, som kom fra Thiele, tror jeg det var. Okay. Talte et vidunderligt spansk. Og så blev jeg på en eller anden måde inspireret til, så var det det, jeg skulle. Og så skulle jeg så på universitetet og læse det. Og det startede jeg så på, og det gik bare derudad. Hold kæft, hvor havde jeg travlt. Hvor mange år bruger man på sådan noget spansk? Altså, hvor lang tid tog det dig? Jamen, jeg læste spansk i 4 år på fuld tid. Og så læste jeg så dansk sidefag bagefter. Det tog så 1,5 år. Ja. Så det tog 5,5 år i alt. Og jeg var den første, der blev færdig. Ud af os 33, der startede på spanskholdet det år, var jeg den første, der blev færdig, selvom jeg havde 3 børn. Det er flot. Så det var jeg meget tilfreds med. Og det, der også var fedt ved det var, at de er sådan mere eller mindre forlangt, at man skulle have et udlandsophold. Man skulle opholde sig i et spansk talende land i mindst 3 måneder, stod der. Og så tænkte vi, så gør vi det. Så min mand, han tog orlov fra arbejde og politik. Han var i øvrigt også han var byrådsmedlem i Langå Kommune, som det hed dengang. Der tog han orlov fra det hele, og så tog vi til Spanien 1,5 år, og så læste jeg, og vi boede i Alicante. Og jeg læste på Universidad de Alicante. Og der læste jeg så Filología Española. Og så kom vi til at kende, altså vi kom til at bo i sådan et kvarter, det var sådan et rigtig spansk kvarter. Altså der boede ikke turister. Nej. I hele taget boede der, ja, Alicante var nærmest ikke blevet opdaget af nordeuropæiske turister endnu på det tidspunkt. Så vi boede simpelthen i det spanske Spanien. De turister, der kom til Alicante dengang, det var folk fra Madrid og inden i Midtspanien, der tog ud til kysten, når de havde sommerferie, så ind i landet igen, når de skulle på arbejde igen. Så det var spanske turister, der kom der, så der var jo kun masser af mulighed for at snakke, og spanierne elsker jo at snakke. Gør de det? Ja, de elsker at snakke, og det er slet ikke mærkeligt at snakke sammen med nogen, man slet ikke kender nede i køen i supermarkedet, eller nede på stranden, eller hvor som helst. De tænker slet ikke, at det er mærkeligt. Man kan altid falde i snak, så man har jo mulighed for at øve sig rigtig meget. Der kunne vi lære lidt her i Danmark, så. Ja. Der snakker man ikke med hinanden. Nej, heller ikke i køen i supermarkedet. Nej. Heller ikke, selvom det er nogen, man kender vel. Så står man måske lige og mumler lidt sammen, men man står jo ikke sådan og snakker. Altså bare man siger goddag til folk, så kigger de efter en, som om man er vanvittig nogle gange. Ja, ja. Altså i Spanien, der kan man stå og have lange filosofiske konversationer i køen i supermarkedet. Ja. Imponerende. Ja, det... Er der ikke forskel? Nu sagde du, at du var en chilener, som havde lært dig det første spanske. Er der ikke forskel på spansk, alt afhængig af, hvor man kommer fra i verden? Der må være noget dialekt, ligesom vi har. Ja. Det studerede jeg jo også på universitetet dernede. Der var, man kunne vælge et fag, der hed dialektologi, og det læste jeg så, fordi jeg synes, at det var spændende. Så,
Så det, ja, der er jo også dialekter inden for Spanien, ligesom vi har det i Danmark. Mm-hmm. Stor forskel på, hvordan det udtales. Ja, det er der. Men det spanske, du så endte ud i at lære, er det så... det er sådan lidt af det ligesom hele. Ligesom rigsdansk nærmest, lige så var det rigsspansk, eller hvad? Altså, fordi jeg havde en masse sydamerikanske lærere på universitetet. Så der vendte vi os jo til at tale den måde, de talte spansk på, og lytte til dem og sådan noget. Så der lagde jeg nok ret meget min dialekt, eller hvad man skal sige, op af deres spansk. Men så kom vi jo til Spanien, og så blev jeg ligesom nødt til at lave det lidt om til det spansk, de taler der, fordi ellers så synes de jo, at jeg var helt vildt mærkelig. Og jeg forsøgte jo på alle måder at integrere mig og falde ind og komme i så tæt kontakt med spanierne som muligt. Så det kom jeg også. Det var for øvrigt meget sjovt, at vi nu lige skulle lave interview her i Graceland, fordi jeg havde faktisk en sjov oplevelse dengang i Spanien. Og hvad gik det fordi, så ud på? At jeg har faktisk mødt en spansk Elvis. Findes der spanske Elviser? Der findes simpelthen en spansk Elvis. Det er muligt, der findes flere, men jeg har i hvert fald mødt en af dem. Og han, det kvarter, vi boede i, der kom vi til at kende nogen, der havde sådan en lille købmandsbutik nede på hjørnet. Og så kom jeg ned i butikken, og lige i nærheden lå der en bar, der hed Bar Emilio. Det var selvfølgelig, fordi det var Emilios bar. Og Emilio, han havde en søn, som var Elvis. Det vidste jeg bare ikke. Så jeg kom ned i den her butik, og så stod jeg og snakkede med købmandskonen, og så kommer ham her, den her flotte, mørkhårede mand ind. Og så siger hun til mig, købmandskonen, ved du godt, at det er Emilios søn, og han er vores Elvis. Hvad, siger jeg så? Ja, han er vores Elvis, og han har vundet Europakonkurrencen i at være den bedste Elvis. Okay, siger jeg så. Ej, det er da løgn. Det er rigtigt, siger de så. Sí, siger han så. También tengo los ojos azules, siger han så. Det betyder, jeg har også blå øjne, ligesom Elvis. Så siger jeg, pero canta, canta, syng. Nej, det vil han ikke. Jo, kom nu, siger han så. Og så synger han så for mig derinde i butikken. Love me tender. Kunne han synge ordentligt? Love me sweet. Han sang ligesom Elvis. Fantastisk. Og så på engelsk? Ja, på engelsk uden spansk accent overhovedet. Han sang fuldstændig ligesom Elvis. Så står man der i en spansk butik mellem vandmeloner og pærer og dåsemad og småkager. Og så står Elvis der og synger Love Me Tender. Det var et magisk øjeblik. Det må det være. Inden vi skal til at snakke om din politiske karriere, din interesse i politik, så skal vi også tale om noget andet, der faktisk også har lidt med politik at gøre, fordi du har komponeret en sang, og den har du komponeret på baggrund af en tragedie, der fandt sted i Norge. Ja. Der skete jo den der frygtelige terrorhandling på den der norske ø, Utøya, tror jeg den hedder. Ja. Med, hvor alle de der, det der svarer til DSU i Danmark, ikke? Det var så de norske, altså de unge norske socialdemokrater, havde sommerlejr på den der ø, ikke? Og så kom ham der, terroristen Breivik, og skød en hel masse af dem. Det var jo så frygteligt. Og den dag, at det skete, der var vi var på ferie på Bornholm. Og vi hører så, at det her er sket, og jeg sætter mig ind i... Der er sådan en tv-stue på den campingplads, vi bor på, og der sidder jeg så og følger med i tv. Det var totalt... Det var forfærdeligt. Totalt vildt, altså. Man sad bare og tænkte, det er bare løgn. Ja. Og jeg blev så ked af det. Altså, jeg blev virkelig så ked af det. Nå, så var vi så på ferie på Bornholm, og så nogle dage efter skulle vi hjem, og vi rejste jo så over København og havde et ophold der. Og mens vi så var i København, så var der gudstjeneste, mindegudstjeneste for de her unge mennesker i Vor Frue Kirke. Og vi var ude og gå tur i København, da vi kom forbi Vor Frue Kirke, da gudstjenesten skulle til at starte, og man så alle de her mennesker, der kom til kirken. Vi var også selv inde i kirken og tændte lys. Og så gik vi igen, fordi det var sådan ligesom lidt noget offentligt noget, og vi synes ikke lige, vi havde vores ferietøj på. Jeg synes, man skal, når man kommer til sådan noget, så skal man være... Klædt på til lejligheden, ikke? Det var jeg ikke i hvert fald. Og så vi gik igen, så vi gik hjem, og så sad jeg og så den der udsendelse i tv hjemme i lejligheden. Og altså, det var bare så gribende, og det var så det gik bare ind i ens hjertes inderste, synes jeg. Så da vi så kørte hjem fra København, det var samme aften, så på vej hjem i bilen, så komponerede jeg så den her sang. Jeg skrev den her sangtekst og melodi. Og lavede den her melodi, og så
Og så kom jeg så hjem, og så fik jeg så nogen til at hjælpe mig med at indspille den. Og den ligger så på YouTube nu. Den hedder Uvirkeligt, fordi det var så uvirkeligt, at det kunne ske her i Skandinavien. Det var bare chokerende, ja. Vi skal lige se den her video en gang, så kig med her i den. Hvad skal vi tænke om mine og tro? Mennesker mødes på en solskinstrand. De unge sjæle, der skaber et land. Nogen samhørighed føles så stærk, når alle rammes af vanvittets værk. Tavse vi står med vores smerte og savn. Alle vil huske de savnedes navn. Tænde et lys, plante roser der gror. Vi vil bevare vort håb for vor jord. Ja, det var en frygtelig oplevelse. Jeg kan huske også ganske tydeligt i den politik. Hvordan opstod din interesse for politik? Var det fordi, du giftede dig med en mand, der også interesserede sig for politik, eller hvor kommer den fra? Ja, det var da helt klart med til det. Altså, det skal jeg ikke lægge skjul på. Men vi har jo altid diskuteret politik hjemme i mit hjem. Altså, min mor og far, de holdt nogle gode frokoster, og så kom min farmor og farfar og min onkel og tante. Og så fik de noget smørbrød og nogle snapser og nogle øl og sådan noget. Og de kom altid til at diskutere politik. Altid. Og min farfar, han var socialdemokrat. Socialdemokrat Anker Jørgensen og sådan noget der, slog i bordet. Og min far, han stemte ikke på Socialdemokraterne. Nej. Han ville aldrig sige, hvad han stemte på. Det var helt klart noget længere til højre. Og min mor, hun var, det vidste man ikke rigtigt, men de diskuterede altid politik, så det fører mørene, og så det der engagement, det tror jeg, at jeg har fået med derfra. Men det sjove er, at selvom min far, han ikke stemte på Socialdemokraterne, så var han. Han var socialdemokrat. På den måde, at han for ham var der ikke nogen mennesker, der var højere eller lavere. Altså, for ham var alle lige. Ja. Han var ikke bange for nogen, der var mere end ham på en eller anden måde. Og han følte sig heller ikke bedre end nogen, der stod under ham på en eller anden måde. Altså, han arbejdede mange år i det private erhvervsliv. Han var ingeniør, maskiningeniør. For ham var chefen og rengøringskonen lige meget værd, og han snakkede med dem på lige fod. Ja. Men for dit vedkommende, nu ved jeg ikke, din mand, var han socialdemokrat, eller hvor var hvad min parti? Mand er socialdemokrat. Han er socialdemokrat. Ja. Da du så skulle tage stilling til, hvor stod du så selv henad, har du altid vidst det, eller var det sådan, du skulle lige sætte dig ned og læse nogle partiprogrammer i gang? Fordi de fleste mennesker jo, som ikke er sådan
dybt engageret i politik til dagligt. De kører meget på, i min øjne, lige på, hvad der er oppe i medierne. Når det er det, der er deres mærkesager, så får de min stemme, eller de stemmer, som de altid har gjort. Og tingene udvikler sig selvfølgelig. Var det sådan, så du selv satte dig ned og læste nogle partiprogrammer igennem og tænkte, hvad er det lige præcis, de står for her, eller... Altså, jeg havde en klar fornemmelse af, at jeg også var der. Ja. Det havde jeg. Men jeg satte mig da lige ind i, hvad de forskellige partier mente om det ene og det andet. Fordi det går man jo ikke sådan rundt og ved, når man ikke er meget aktiv, så er man ikke sådan inde i det. Men jeg vidste da godt, hvor jeg stod. Ja, det har jeg aldrig været i tvivl om. Nej. Og det var hos Socialdemokraterne. Det håber jeg i hvert fald, for det er jo der, du er borgmesterkandidat. Ja. Og da jeg så meldte mig ind i partiet, det var faktisk... det var noget før det. Nå, jeg kan huske, jeg havde i hvert fald meldt mig ind og været medlem nogle år. Så kom den her valgkamp mellem Helle Thorning-Schmidt og Frank Jensen. Og de rejste rundt på turné i hele landet. Og så var de også i Aarhus. Og så tænkte jeg, nu vil jeg simpelthen ind og se dem begge to og finde ud af, hvem der har mest power. Hvem havde så det? Det siger jeg ikke. men jeg tog ind til det der møde, og det var sådan første gang, jeg var med til sådan et... Jeg havde været medlem i lang tid jo, men det var første gang, jeg sådan var med til et stort møde med mange andre socialdemokrater. Og da jeg så sad til det møde der, så tænkte jeg... Fordi så skulle man... Folk, de kunne stille spørgsmål til kandidaterne, de to der, ikke? Ja. Og de ting, som folk de spurgte om, det var de samme spørgsmål, som jeg sad med. Og det var simpelthen... Det var sådan som at komme hjem. Ja. Følte jeg sådan rigtigt. Så det var en god oplevelse, i hvert fald. Men det med politik, det er jo en svær ting. Fordi en ting er, at man går ind i politik som et almindeligt menneske, og har nogle overbevisninger om, at sådan skal det være. Så finder man jo ud af, når man kommer ind for det politiske system, at tingene er ikke så lige til. Og nogle gange skal man omveje for overhovedet at komme frem til det mål, man måske selv har. Har du opdaget det? Altså, jeg synes, at man finder ud af at samarbejde med nogen, som man ikke havde troet på, eller man ikke havde tænkt på, at man ville komme til at samarbejde med. Ja. Men ja, jeg ved ikke rigtig, hvad du vil sige. Men er det let, altså, fordi man kan sige, hvis vi tager Randers Byråd for eksempel, så er der jo en meget skarp opdeling mellem nogle af partierne i hvert fald, ikke? Og alligevel, som der er i dag, nu er der en venstreborgmester, jamen så kræver det i hvert fald samarbejde på kryds og tværs, og jeg ved jo, at der er et samarbejde mellem Socialdemokraterne og Venstre og Borgerlisten og hvad de forskellige partier ellers handler om. Og det må jo betyde, at man trods alt skal give afkald på nogle af ens egne mærkesager for at egentlig opnå et eller andet midtsøgende resultat. Altså, jeg synes, der er forskel på landspolitik og lokalpolitik. Fordi jeg synes i hvert fald, når man ser på landspolitik i dag, der kan man jo godt se, at man er blevet nødt til at indgå nogle kompromiser. Og der er Socialdemokraterne jo også blevet nødt til at give køb på nogle ting, synes jeg. Fordi at det er man nødt til, hvis man skal danne regering med nogen, der mener noget andet end en selv, så er man nødt til at indgå nogle kompromiser. Og det er man da også i lokalpolitik, det er man da, men altså... Det ved jeg ikke. Det er bare på en anden måde i lokalpolitik. Hvordan vil du skrive et byråd som Randers? Du satser jo på selv at komme til at sidde som borgmester for det. På et eller andet tidspunkt går ud fra. Altså, der er jo mange forskellige meninger der. Der er en Bjarne Overmark, der sidder og har en mening om, at de her de ting, de duer i hvert fald ikke. Og hvis man skal overbevise ham om, at de ting, de duer, så skal man i hvert fald stå meget tidligt op nogle gange i hvert fald ikke. Og så er der nogle andre partier også undervejs, som har indflydelse. Fordi lige nu er det jo sådan, så alle de et eller andet sted samarbejder omkring de forskellige ting og sager. Der må man vel som socialdemokrat også nogle gange give køb på de ting, man egentlig gerne vil, for egentlig at nå frem til en enighed, og så måske få sin vilje i den næste sag, der kommer op på dagsordenen lige kort tid efter. Er det ikke sådan kompromiserende? Jo, altså det er det jo nok. Altså, og sådan skal det også være, fordi... Politik, altså når vi har demokrati, som vi har, og der ikke er noget absolut flertal, så er man jo hele tiden nødt til at samarbejde med nogle andre, og så er man jo nødt til at forhandle sig frem til nogle løsninger, man kan være med til alle sammen. Og det tror jeg egentlig bare er godt, fordi det er ikke godt for nogen, hvis der sidder nogen og har absolut flertal og bare kører det hele igennem, som de selv synes. Det tror jeg simpelthen ikke på er godt. Men altså i forhold til at skulle sidde for bordenden,
det er jo ligesom at være lærer for en skoleklasse, hvor der er nogle uartige drenge, der hele tiden er sådan lidt rolige og sådan noget, ikke? Så jeg tænker sådan, det bliver sådan en velkendt situation, hvis det skulle ske at blive mig. Jeg er vant til at stå, vi er 31 medlemmer af Randers Byråd, og nogle af mine gymnasieklasser, de ligger også deromkring. Så det bliver meget... Det bliver nogenlunde det samme. Det bliver nogenlunde det samme. De er bare lidt ældre. Ja. Men hvad har fået dig til at tage skridtet fuldt ud til at sige, nu stiller jeg op til som borgmesterkandidat her efter Henning Jensen Nyhus? Ja, man gør sig jo mange overvejelser. Men det er fordi, jeg vil jo gerne gøre noget. Jeg vil jo gerne gøre noget godt for mit samfund, altså. Jeg vil jo gerne gøre tingene godt. Jeg vil gerne bidrage til, at Randers Kommune udvikler sig i en god retning. Jeg synes allerede, vi er inde i en rigtig god udvikling. Man hører altid en masse kritik i medierne, men heldigvis så kommer der da også nogle gode ting. Her for nylig så jeg et læserbrev fra en, der skrev og takkede for den gode pleje, som hjemmeplejen havde givet hendes far under hans sygdomsforløb. Altså det var da meget, meget, meget glad for at læse. Det er da enormt dejligt, når der er nogen, der har overskud til at skrive sådan noget også. Fordi normalt det er, altid, er det jo mest brok, altså hvor man er utilfreds med et eller andet. Ikke? Jo, og jeg synes faktisk, efter jeg er kommet ind i byrådet, så er jeg blevet rigtig glad for at se, hvor dygtig vores forvaltning faktisk er. Hvor godt de arbejder, hvor professionelle de er, og hvor meget tjek der egentlig er på tingene. Det må jeg sige. Det er blevet glad for. Det er blevet overraskende en positiv retning i forhold til, hvad du har forventet. Jeg vidste jo ikke rigtig noget om det, før jeg kom ind, hvordan det kører. Altså, jeg synes, det kører godt. Jeg synes, det er nogle dygtige mennesker, vi har ansat. Ja. Så. Men hvad hedder det? Nu bliver det spændende at se, hvordan det kommer til at tage sig ud. Nu tabte Socialdemokraterne jo her sidste gang, og det var selvfølgelig på grund af forskellige forviklinger på valgaften i hvert fald. Ikke? Og Torben Hansen, som jo også var kandidat sidst, har han valgt at sige, nu fokuserer han på Folketinget igen, og så overladt borgmesterkandidatur til dig, eller havde I en lille kamp om det? Vi har jo en slags kamp nu, altså ikke sådan, fordi vi kæmper sådan. Men vi er jo begge to opstillet til spidskandidatposten, som det hedder, lige nu. Og nu er det så, vi har hver især præsenteret os, og nu er det så op til vores partimedlemmer her i Randers Kommune at stemme på os, altså den af os, de nu synes. Og så er det medlemmerne, der afgør, hvem af os det bliver. Ja. Så det er sådan set meget tryg ved. Det er deres beslutning. Men har I haft en snak lidt omkring, at nu skulle I til at konkurrere omkring den her borgmesterpost, eller er det bare noget, der er kommet ganske naturligt, at du stiller op, og han stiller op, og så har I ikke snakket indbyrdes? Nej, vi har ikke sådan snakket om det. Altså, jeg tror, mange havde en forventning om, at Torben Hansen ville stille op som borgmester. Det tror jeg, mange havde en forventning om. Og det ser man jo også tit, at nogen, der har været på Christiansborg i mange år, jamen så tænker de, nej, nu vil de hjem og være lokalpolitikere. Og så kommer de hjem, som man siger, og bliver borgmester. Det ser man jo tit. Det er jo sket ofte i hvert fald. Det er sket en del gange, må man sige. Ja. Og det er da også rigtig fint. Så har der så været rigtig mange, der har opfordret mig til at stille op også. Og jeg har været meget i tvivl, fordi jeg synes, det er en rigtig stor beslutning. For der er jo ikke nogen tvivl om, at hvis nu jeg vinder, så bliver det jo en stor opgave. Det er der slet ingen tvivl om. Og du må jo stille lærergerningen lidt i brug i hvert fald. Ja, hvis jeg bliver borgmester, så bliver jeg nødt til at fokusere på det 100%. Ja, det bliver jeg nødt til. Sådan det er jo. Ja. Men I skal først lige have et valg internt om, hvem er der bliver kandidaten. Ja. Hvornår skal det ske? Det sker jo nu her. Der er jo urafstemning blandt vores medlemmer fra den 27. januar til den 10. februar. Ja. Og så bliver det så afgjort, stemmerne bliver talt op, og det bliver offentliggjort den 16. februar, mandag lige efter vinterferien. Perfekt. Ja. Jamen held og lykke med det, Iben. Ja. Tak for det. Og tak, fordi du ville komme ind og fortælle nogle historier om dit liv. Ja, selv tak. Og dermed er vi nået frem til vejs ende i Welcome to My World. Jeg håber at se jer alle sammen igen i næste uge. Won't you come on in? Some miracles I guess still happen now and then. Step into my heart.